Er vi klar? Nu skal vi have lavet en ordentlig eksplosion. Nu tager vi simpelthen og kører noget gas ind i her. Okay. Okay. Her kører vi 10% gas ind i den lukkede madkasse her. Det er rent atmosfærisk luft. Vi har 100% koncentreret gas, og det er cirka 10%. Og det kører vi ned i her. Bam. Så vi kører 10% koncentreret gas ned. 90% atmosfærisk luft. Og så prøver vi. Kan vi så ikke lige også få den der, hvor det virkelig er som nytårsaften? Ja. Så skal vi have et ordentligt brag. Så fylder vi den simpelthen helt op. Så. Prøv at holde dig for ørerne. Der. Og pumper ned. Og I holder jer rørende alle sammen. Er I klar? Ja. Perfekt. Der skete ikke noget. Det var en fuser. Det var en fuser. Og det er simpelthen på grund af, at vi har for meget gas ned i den. Vi har ikke eksplosionsgrænsen. Eksplosionsgrænsen, det er 10-90. 10% koncentreret gas, 90% atmosfærisk luft. Det er vildt, det her. Ja, det er vildt. Er det nøglen? Mangler du bare lige at flyve dig så? Nej.